Jeg skal lige høre en ting omkring, da bankerne her smækker kassen i. Der er du alene. Ja. Hvordan håndterer man sådan en omgang? Det var faktisk lidt barsk, fordi jeg sad sammen med Paul Warren fra BDO Scanrevision i banken her, og på det tidspunkt var det BG Bank, og så siger, vi synes, at du skal personligt hæfte, hvis vi skal fortsætte dit arrangement. Og jeg kigger på en kassekredit, hvor jeg tror, der stod 1 million kroner i vare på den, og jeg kigger på revisoren, og han synes, jamen, gør du det? Og vi får skrevet under på den personlige hæftelse på en kassekredit, som var trukket. Og så vender de tilbage 2 dage efter, at nu er BG Bank blevet kørt op af Danske Bank, og de vil ikke finansiere internetvirksomheder. Så jeg føler mig lidt bagholdsangrebet, fordi uden en underskrift havde jeg ikke skyldt noget væk, så de har fået den sådan lige på falderæbet. Men det, modsat var det jo mig til at have været med til at bruge de penge, så det var måske fair nok. Men det gjorde også, at jeg faktisk ikke kunne gå ud. Det kunne jeg godt, men det ville ikke virke naturligt at gå ud og finde et normalt arbejde igen, for jeg ville jo aldrig kunne få tjent de penge, der skulle til, som 20-årig og skylde 1 million plus 1,5 million måske kroner væk. Så der skulle noget ekstraordinært til. Og jeg kan lige så huske, da man sidder nede i fodretten for at skal aflevere sine ting, at der sidder der en advokat foran mig og siger, har du noget af værdi? Og alt hvad jeg levede jo nærmest på min virksomhed. Så det var ikke sådan, fordi det var så meget, for jeg ville jo helst ikke skylde de forkerte mennesker, altså skat for eksempel, nogle penge, så alle har fået deres penge. Bortset fra, at jeg havde en papegøje, sådan en lille grå jako, som har ifølge internettet en IQ som et 6-årig barn. Og ved det, den havde en værdi på over, jeg tror det var 5.000 kroner, og at den var under en vis antal år, så måtte han faktisk godt tage sådan en. Og det må jeg sige, det var altså lidt en modklød i ansigtet, at du simpelthen kan miste dit kæledyr, hvis det bare er nok værd. Men der kan jeg huske, at jeg stillede mig hjem, tog mit tøj og gik ud i bruseren og siger, nu prøver jeg at lave sådan en symbolisk handling igen, for at bilde min hjerne noget ind, og siger, nu prøver jeg at vaske alt det her af mig, og så starter jeg derfra. Men undervejs af den brusning, hvad hedder sådan noget, der måtte jeg da lige sætte mig ned på huk og fælde en tår. Og så slog mig lidt på kinderne igen og siger, så, hvad gør vi nu så? Og så ganske rigtigt, så opstår der, hvor man mindst regner det, et telefonopkald, der så ændrer noget igen. Og sådan er det altid. Sådan er det med kærlighed, sådan er det med forretningen. Jamen helt generelt i livet, når man tror mindst på det, så er det, der altid opstår en eller anden ny chance. Men den opstår vel kun, hvis man er åben for det? Præcis. Du skal være en parabol. Altså, du skal være til at modtage signaler. Og parabolen kan også være symbol, hvor du skal kunne gribe de bolde, der bliver kastet hen til dig her i livet. Og det er helt vildt mange, hvis man virkelig er åben for det. Jeg er selvfølgelig ikke blind over for, at hvis man står inde på et samlebånd på en kiksefabrik den hele dag, så er det begrænset, hvor mange bolde, man lige føler, vil kaste i ens retning. Men hvis man nu sørger for altid at gøre noget, og det bør alle mennesker gøre, at have nogle komplementære ting til det, man normalt gør. Altså lave noget, der er direkte modsætning af det, du normalt vil gøre i din fritid. Prøv en gang, prøv at stige af busstopstedet før. Prøv at tage et andet afkørsel. En eller anden dag, så opstår der en, hvis du bryder dine mønster, nogle chancer igen. Har der på nogle andre tidspunkter været et eller andet, der sådan har bremset dig, eller hvor du har tænkt, nej, det går nok ikke det her? Nej, det er virkelig, altså jeg er jo sådan lidt en jubelidiot, der ikke helt forstår min egen begrænsninger. Det man kan kalde, jeg blev kaldt en humlebi nogle gange tidligere, det er jo nok lidt rigtigt, jeg kan ikke se alle de her forhindringer. Jeg ved godt, at jeg var langt fra tilbage i folkeskolen, den klogeste i klassen, jeg var langt fra den mest kreative eller den dygtigste. Men hvis man bare vil det, og jeg har åbenbart i den sammenhæng været en, der vil det rigtig meget, det er der heldigvis mange, der vil, men du skal jo ikke bare sige, du vil det, du skal sådan gå helhjertet ind for det. Og det er det, for at tage flosken igen med fodboldholdet, som er det, der er, de folk, der står på det hold, det er ikke nogen, der har fået noget fra her, de har bare vil det. Og så skal du selvfølgelig også være heldig i livet, og du skal være disponeret til noget, men viljen kommer du altså. Og jeg ved godt, det er en gammel skrive, men det kommer man altså utrolig langt med. Når man så vil noget og gør noget og kigger nogle nye veje, har der så ikke omvendt også været nogle gange, hvor du tænkte, okay, det var så ikke den rigtige vej at gå? Masser. Og det er det jo. Så længe det er lidt over 50% af gangene, du går den rigtige vej. Og så skal du sørge for at finde nogle folk omkring dig, som faktisk kan mere, end du kan de steder, hvor du ikke kan. Vi er heldige i den virksomhed, som jeg sidder i, og arbejder sammen med nogen, som er meget dygtigere, end jeg er på alle deres områder.
Og så skal det også helst være i din vennekreds. Sørg for at finde nogle venner, som kan noget, du ikke kan. Helst ikke finde nogen, der er magen til dig selv. Og så skal man nok lære også at bruge noget tid på at læse, eller høre, eller se. Nu er der jo lydbøger i dag til dem, der kører meget i bil. Jeg kan sidde og lytte til biografier eller andre, som skriver om noget, du interesserer dig for. Og så er det sådan set lige godt, om det er astrologi, eller eventuelt bare det er noget, som kan udvikle dig ind i dit hoved. Hvis man ser, når der er finanskrise, så kommer der flere serier nogensinde før, af hvor du viser nogen, som er mindre intelligent, end du er. Det er de her Kongerne fra Marieløst, det er Paradise Hotel, hvad de ellers ved. Og vi sidder, jeg synes også, det er sjovt at sidde og se, men det er lidt ligesom at se trafikuheld, hvor man ikke helt kan få sig at se det, men det er dejligt bekræftende, at jeg stadigvæk er i live. Og sådan er det også med det TV, der siger, okay, hvis de kan klare det her i livet, så kan jeg altså også. For jeg ved da i det mindste, at Sjælland, det er der, København ligger. Og sådan skal det være. Men man bør fjerne sådan nogle programmer fra sin TV-pakke, og så se noget, som du rent faktisk kan man sige, kigger op af til. Altså se noget om nogle mennesker, som du kan adoptere op af. Fordi hvis man kigger sådan på, hvis du ser på en Røde Kors-medarbejder, som har siddet og snakket med en, som har tics, for eksempel med sine øjne, så på et tidspunkt begynder man faktisk at gøre det selv. Og det er fordi, vores hjerne er indrettet til at adoptere i forhold til de omgivelser, som du har. Så hvis man nu sørger for at have nogen, der har nogle gode egenskaber, og noget, så adopterer du også faktisk de her gode egenskaber med dig. Så jeg vil sige, gå hjem og lave en liste. Det vil som det første, over 5 personer, som, og det må være alle lige fra nogen, der er døde til levende, men sige, her er nogen, som du godt kunne tænke dig at ligne, eller her er nogle egenskaber, du gerne vil have. Og så går du gerne med at læse og studere dem, og så prøver du i din vennekreds at finde nogen, som faktisk godt kunne vinde lidt om dem. Og pludselig så vil du finde ud af, at du faktisk med lynets hast udvikler dig. Professionelt, så er Martin Thorborg, som også er på Korridoren TV, jo er faktisk et godt eksempel, fordi han startede op nogenlunde samtidig med Jobi i sin tid, og har jo været rigtig, rigtig god til at sætte ord på livets holdninger undervejs. Ham kan man jo følge både på YouTube og på hans andre projekter. Og han har været sådan et godt forbillede, også fordi han for sådan en nordjyde her har sådan en dejlig, drenget københavnerscharme, der ikke går og gemmer sig. Det er lidt ligesom igen flot med fodboldholdet, at man ved godt, at når han har scoret til 1-0, at det er ham, der gør det, for så render han rundt med armen over hovedet. Heroppe i Nordjylland, der tør vi ikke at vise vores små sejre. Og jeg kan huske helt tilbage i det, at jeg stod i en butik og har hørt om Martin Thorborg. Altså før hele det her det skete, så kan jeg huske, at han var sådan lidt en inspiration, fordi da han på et tidspunkt skulle lave en udsmykning til en butik til at lave byens flotteste juleudsmykning, så kørte han sand ind og lavede strandtema midt i julen, og vandt selvfølgelig den her pris. Så det her, for at sige det, det her med at tænke uden for boksen en gang imellem, og sådan prøve at vende det hele på hovedet, og prøve at gøre noget, der bare er endnu vildere, det skal man altså ikke være bange for, uanset om det er en lille butik, eller om det er en kæmpe stor virksomhed, man ligger i. Og faktisk er der rigtig mange penge at spare ved en gang imellem at tænke uden for boksen, fordi alle dem, der ligger nede i boksen, de ved nok, hvad deres produkt er værd. Hvornår blev du sådan som iværksætter opmærksom på, at hov, det virker sgu det her, jeg laver? Har det været sådan løbende hele tiden? Fordi men altså, den der det gamle klassiske spørgsmål med, hvordan var det at tjene din første million? Det er der ikke mange, der kan svare på, fordi det netop er en eller anden proces. Er der et sted i din proces, hvor du sådan har tænkt, hov, nu er jeg et eller andet sted? Jamen, det gik ret hurtigt fra da vi startede Coolshop, eller da jeg kom til Coolshop sammen med Mark og Mike, at der gik ikke ret lang tid fra, at vi havde måske 10.000 kroner omsætning om dagen, som var lidt det samme, som jeg havde i min fotobutik i sin tid, til at vi faktisk rundede en million kroner om måneden. Og jeg kan lige tydeligt huske, at lige snart vi rundede den første million på en måned i omsætning, der skulle vores kærester komme med champagne til os, og vi skulle fejre det i virksomheden. Og det var jo en helt fuldstændig fantastisk fornemmelse. Så det, for os har det nok ikke været så meget det med, hvor mange penge man tjener. Og jeg tror, det kan godt være, at jeg tager fejl, men når jeg sidder sådan og kigger på Korridoren og læser andre biografier, det er meget, meget sjældent, det er pengene, som er det, som man tjener i hvert fald, som sådan er drivmålet. Men det er meget ofte, det er ligesom en 100 meter løber. Det, han kan måles på, er selvfølgelig tiden. Og sådan er det også med en forretning. Det, du kan måle det resultat på, er jo selvfølgelig bundlinjen. Men det er ikke
beløbets størrelse, det er mere om det er et rigtig godt beløb, altså en god tid, man får sat her. Og der var det for os det her med at sætte et synligt mål. Som mænd, der har du brug for nogle synlige mål, som jeg nævnte tidligere, når vi som mænd skal gøre noget, så skal vi gøre noget for at imponere mennesker. Og så har vi også modsat kvinder behov for at have noget fysisk inden for rækkevidde, som skal være vores mål, hvis vi skal nå nogle steder. Og for os var det et mål, hvis der holdt en Ferrari indkørsel engang. Så er det sådan, det skulle sådan være det, der var vores mål. Kvinder kan godt bruge lidt mere, nu bliver jeg sikkert slagtet, men de kan sagtens bruge lidt mere, hvad kan man sige, følelsesmæssigt betonede opgave at sige, at så bliver jeg, får jeg mere tryghed i min hverdag, eller, men vi er ligeglade. Vi skal være, enten så skal vi have mad, fisse, eller en eller anden hurtig bil, eller et eller andet, en yacht, eller hvad kan jeg forestille mig. Det behøver selvfølgelig ikke at være så vildt. Det kan også bare være en go-kart, men et eller andet, vi kan tage at føle på. Den som gulerod. Og det giver først rigtig mening, når du står klokken 23, 10. aften træk en julemåned og står og pakker ind i vores tilfælde, så er det altså den der gulerod, du skal stå og lukke øjnene og tænke dig tilbage på, eller tænke hen på og sige, det er det her, jeg er ved at arbejde mig hen mod. Og det har vi sådan hele tiden brugt, at have sådan nogle synlige mål ind i vores hoveder. Så hvornår drikker I champagne? Ja, vi sørger stadigvæk for at sætte mål op omkring blandt andet omsætning. Men det kan også være i forhold til, hvor mange glade kunder vi har. Jeg kan lige så huske, at vi rundede 1 million kunder, var det også liv og glade dage. Og vi er ret gode til at holde fester. Og er det vigtigt? Det er rigtig vigtigt. Fordi det er jo det, vi gør. Vi sælger ting, man underholder sig med.